Velkommen her til en ny episode af en pilgrimspræsts dagbog. Og nogle er jo pilgrimme, som jeg må løbe op, og nogle er mere fastboende pilgrimme og har fokus på den indre rejse, og det er sådan en, jeg især eller sådan, mest har besøger i dag, og det er jo Heidi Lind Pedersen, som er medleder sammen med sin mand Johannes på Ådalen Retræte, lige en 50 kilometer vest for Randers. Så Heidi, velkommen. Tak for det, Peter. Det var dejligt, at du ville være med til den her episode. Og som jeg jo sådan, måske du har set nogle af de andre, så er det jo sådan lidt personen i produktionen, vi sådan lidt går efter. Men vi kommer selvfølgelig til at høre lidt om Ådalen Retræte, og ellers så må vi måske lave en ekstra, hvor vi kan høre om det. Men nu er det jo sådan dig, Heidi. Og nu faktisk sidder vi her oppe ved Ådalen Retræte og kigger ud over det dejlige sted og det dejlige landskab. Men det startede jo ikke her, kan man sige. Så hvis jeg nu spørger, jamen Heidi, hvad er du så for en, og hvordan i alverden endte med, at du havnede her? Og kan vi få det lidt af den historie, og hvad der sådan har bevæget dig i livet, og hvad er de overgangssteder? Sådan, når du lige sidder og kigger på det, så kan det være, at der er nogle ting, der sådan popper op. Det er jo ikke sådan en fyldestgørende biografi. Nej. Jamen, jeg kan da sige kort om mig selv. Altså, jeg er jo sådan vokset op i en familie som midterbarn. Jeg har en storebror og en lillebror. Og mine forældre har sådan taget mig med i kirke, fra jeg var stor pige af, så troen har jeg som sådan fået med mig hjemmefra. Sådan husker jeg, sådan, da jeg var ung, og jeg gik i gymnasiet. Der var jeg samtidig med i sådan noget ungdomsarbejde i kirken, hvor jeg kom i. Og jeg husker, der var sådan nogle år, hvor der var sådan flere ting, der trak i mig. Der var noget i kirken, der trak i mig, men der var også det sådan liv, som mine gymnasievenner, de sådan levede, sådan, der trak i mig. Så der var jeg sådan lidt en, hvad var det lige, jeg ville forfølge? Ja, så der var sådan forskellige ting, der trak i dig der. Ja, det var der. Så blev jeg jo så kærester med ungdomslederen der i det her ungdomsarbejde. Og ja, så var det ligesom sådan lidt, at det var også at vælge lidt spor. Mm. Og vi blev gift, og vi var sådan meget aktive i det her kirkelige arbejde. Sådan. Og det havde vi sammen, det her ungdomsarbejde, det havde vi sammen. Det var sådan vigtigt for os, at vi gjorde noget sammen. Og vi stiftede jo familie, og vi havde jo hver vores job, og vi fik to døtre. Det går rigtig stærkt her. det er jo rigtig godt. Det var hovedoverskriften eller sådan ligesom. Ja. Og så lidt mere fra artiklen. Jeg synes, det er jo meget. Altså, jeg bliver selvfølgelig optaget af det der. Det er jo hurtigt lige at sige, at vi stiftede familie, eller jeg voksede op, og det var de der to søskende og sådan. Sådan noget, der har ligesom, når du nu sådan får lidt kontakt med den der pige fra den gang, og du blev taget med, dine forældre, de tog dig med. Når jeg spørger til dig, så bliver det med troen og relationen med Gud, det er noget af det første, du sådan knytter til eller springer frem i bevidstheden for dig. Og hvordan var det for dig, og altså, hvad kan du sådan huske om, du levede det, og havde dit liv og dine veninder, og hvad kunne du lide, og hvad var sådan rørt sig i dig? Hvad var du optaget af, nu inden alt det der med Johannes? Ja, men altså, dengang var jeg nok sådan noget sådan konkurrencepræget.
Jeg kan huske, at jeg kom med til en svømmeklub, der hvor vi boede. Så blev det var sådan lidt 10 km uden for Randers by, og det var sådan en lille forstads eller en landsby derude, som på et tidspunkt fik bygget et svømmebassin, og det var sådan store ting. Og der begyndte jeg så at gå til svømning, og jeg fandt jeg sådan ud af, at det var jeg egentlig sådan rimelig god til. Og så blev der lavet sådan et konkurrencehold, og der var der sådan nogen, der så mig, og jeg blev også spurgt, om jeg kunne have lyst til at gøre lidt mere ud af det her svømning. Og det sagde jeg jo, det ville jeg jo rigtig gerne. Og jeg tror måske, når jeg sådan tænker tilbage på det, så var det også sådan måske for mig en måde at blive set på, blive bekræftet på. Og her var noget, jeg var god til, og var nogen, der anerkendte mig, og jeg fik ros. Og, eller, jeg ved ikke, om jeg fik ros. Men jeg tror da nok, at når jeg sådan ser tilbage på det, så var der også nogle af de ting, der lå til grund for, at en gulerod for, at det her, det er noget, jeg vil. Ja, okay. Så. Det er fordi, det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at vi har jo kendt hinanden i nogle år efterhånden, selvom jeg er jo den ældste på den måde, så du er jo ung endnu. Men konkurrencemenneske, det er jo nok ikke det første, jeg vil have tænkt på. Nej. Så det ligger sådan lidt langt, men jeg synes godt, jeg kan lige huske, jeg har hørt dig nævne det, men det er slet, men du tænker om det som, jamen her fik jeg mit eget navn, mit eget profil, jeg sådan en egen lidt, jeg kunne ligesom blive træde lidt ud af mængden eller sådan og blive sådan anerkendt eller værdsat, at det havde du den evne til, eller at din svømning kunne hjælpe dig der. Fordi ellers når jeg tænker på dig eller sådan ligesom, så bliver også det kan mærke lige blive optaget. Det er jo det der med robusthed. I dag siger de jo, at de unge, de er ikke robuste. Og så du er jo på en eller anden måde indbegrebet af robusthed på en eller anden person. Det må jo også være lidt hårdt at være det. Men hvis du skulle sige, hvad gjorde, at, altså er der noget, du tænker på, som gjorde, jamen jeg kan trække lidt af vejret. Ikke? Jeg går ikke lige hen og lægger mig første gang, der er et eller andet, der jeg støder ind i. Har du nogen idé om, hvad er det bare medfødt, eller hvad gjorde det, at du sådan kunne håndtere tons igen på en eller anden måde? Jamen altså, jeg tænker jo, altså, begge mine forældre har jo sådan haft et arbejdsliv, hvor de har, begge to sådan knoklet lidt, og på en eller anden måde, så ser man jo det, man kommer af, og overtager jo ubevidst nogle af de ting. Så det der bare med at arbejde igennem, sådan, det er noget af det, jeg altid har haft med mig. Ja. Så du siger, jamen de gik jo heller ikke sådan af vejen for noget, og de var engageret og deltog og både i kirkeliv og havde deres egen, kan man sige, arbejdsliv. Og Så det er sådan, man gør. Ja, det er sådan, man gør, og melder sig som frivillig til noget børnearbejde, eller hvad det nu var, de havde noget børnearbejde hjemme i deres hjem. Og det var sådan, og det så jeg jo også, at det gjorde man jo også i sin fritid. Så, så det har hele tiden været naturligt for mig, at og engagere mig i noget, for andre mennesker, men altså, når jeg kigger på det, så har det da også været nogle ting, som har givet mig et eller andet, sådan det, at jeg bliver set eller anerkendt. Der er jo altid ligesom lidt dobbelt i det, ikke? Jeg vil gerne give det, og det kaster jo også noget af sig. Ja. Og det er da rart på, kan man sige, ros ind og at blive taget af politiet og spjældet, så når man endelig skal have sin ting, så gør man lige så godt. Gør det ordentligt. Ja, så vi kom fra det svømning der, men altså det var mere det der. Men det var jo også til, at du tonsede lidt igennem, eller du kunne udholde smerte. Eller, altså, det, man ja, skal det, det var jo der, kan man sige, noget af en
en træning i at give sig over sin egen grænse. Altså, jeg tror, det var min svømmelærer, der meget sådan indprintet mig det her. Jeg kan dobbelt så meget, som jeg selv tror, og jeg kan 10 gange så meget, som min mor tror. Så det var sådan lidt den maskuline side. Ja, det kommer ikke af sig selv. Ja. Ja, og det passer godt, altså. Ja, det ja, altså lide. Det der med at være pivet og sådan, det var no-go. Ja. Altså, det var ikke det, man blev kommet frem i livet af. Nej. Det var mere bare at give en ekstra skalle, når det var nødvendigt. Ja, og det ja. Kunne du finde i dig. Det kunne jeg finde i mig, ja. Ja, jamen det er fantastisk. Altså nu, det kan jeg jo godt røbe, jeg har jo samtidig været med herude, og der var en gang der i køkkenet. Jeg var altså kørt noget træt. Og du gik i gang med at forberede hele næste dag og alt muligt. Og du tonsede bare videre. Og jeg sagde, nej, nu lukker jeg for i dag. Og det er helt utroligt, du. Ja. Så, ja, respekt. Men når du sådan, du blev jo et eller andet en 14 år eller ung teenager, og du siger, jamen her, så begyndte det også at åbne et liv uden for den der kirkelige kreds og venner og den vej og så videre og så videre. Så hvordan var din, når man nu sådan taler bevidstgørelse, din opvågning, eller siger, hov, det er også et univers, som ikke lige er som det, jeg nu kun lige har set hos far og mor. Og kan du huske noget om det, hvordan det var for dig at også komme lidt, se dem udefra og sådan ligesom. Hvordan kan du huske noget fra den side der, hvad den kan? Jeg kan da huske sådan lidt, at den der periode, hvor jeg gik i gymnasiet, jeg kom i gymnasiet fra 9. klasse af, og jeg klarede mig godt i skolen og havde gode karakterer, så det var sådan helt naturligt, at det var den vej, jeg skulle. Men jeg var jo så også den første i vores familie, som havde taget en studentereksamen. Det var der ingen af mine brødre, der gjorde, og det havde mine forældre jo heller ikke gjort. Så det var sådan, men altså, jeg havde jo meget min forældres opbakning i, at når jeg var dygtig i skolen, så skulle jeg endelig gå den boglige vej. Mm. Så det at komme i gymnasiet og få nye venner og jamen i det hele taget sådan at få udvidet sit verdensbillede ret så meget. Ja, ja. Det påvirkede mig da meget og udvidede da meget min horisont, må man sige. Ja, jamen det er jo det der, der bliver jo et eller andet nedbrud eller sammenbrud eller af det her faste, hvis du har været vant til at høre på og synge om, og diverse kirketing og søndagsskole og alt det der, og så pludselig så... Ja. Så er der nogle helt nye ting. Så er der mange andre verdenssyn og verdensperspektiver, som jeg pludselig så skulle forholde mig til. Og jeg har nok været sådan en, der bare har fulgt noget med strømmen. Jeg har ikke været den, der var forgangs... Så man kan også sige, det at træffe nogle egne, altså have egne meninger. Altså, jeg tror egentlig, jeg var ret sådan meget, sådan lidt påvirket af, hvad andre tænkte og mente, i forhold til, hvad jeg selv tænkte og mente. Jeg var nok ikke helt så tydelig på i den periode, hvad jeg egentlig selv tænker og mener, hvor jeg nok, altså, jeg siger, altså fuldt med strømmen. Så hvis der var et flertal af mine kammerater, som synes det, jamen så kunne jeg godt være lidt sådan, jamen så synes jeg også det. Selvom jeg måske inderst inde også oplevede, at det kolliderede med nogle af de ting, jeg var vokset op med at synes var det rigtige. Ja, ja. Det var jo sådan. Det blev jo ligesom prøvet lidt af i trykkogeren. Ja, og, ja. Men så er du ikke på den måde sådan en aktivist og sådan en mænds sag eller sådan. Du var ikke sådan krigerisk i det, kan man sige. Nej, det vil jeg ikke sige. Det var kun i svømmehallen. Det var kun i svømmehallen, jeg fandt den der power der. Ja, det var det. Ja, så var det sådan lidt.
Jamen, det så jo ud, det var det hjemme, og nu ser de her ser anderledes ud, og hvor er jeg i grunden henne, og hvad, er I, hvad er mig i det, sådan for alvor? Ja, så det var sådan en prøvningstid, eller sådan. Så lidt hvad er det, man kalder det, tærskel, liminal space, ikke altså. Og så skulle du jo til at finde ud af, du kunne ikke sådan lige uden videre arve dine forældres tro, det kan man jo heller ikke. Man skal jo på en måde selv lande eller tage det til sig. Og der skete der et eller andet der, siger du, med ham der Johannes. Det, ja, kærligheden fra Gud og kærligheden, det hjalp det hele på vej, eller hvad? Ja, fordi så var det jo ligesom det der miljø, at jeg så, det her ungdomsmiljø, hvor altså, at det var jo sådan det, vi havde fælles, og det var jo troen, og så var det jo, fællesskabet betød rigtig meget, det vi gjorde sammen. Ja. Og der var jeg jo også sådan den, som var med til at tage noget ansvar, altså der kom det der ligesom frem, at, at jeg var den, der tog ansvar både for at være... Jamen, der er sådan lidt, indre store søster over dig. Der, at du ikke var sådan en vild lille søster eller sådan. Nej, det kan man ikke sige. Du havde også sådan lidt med at holde, kan man sige, flokken samlet og stifte familie og holde sammen på ungdomsgruppen. Og det er også interessant det der, at sige, at du gik ikke og tænkte, jeg vil have ham der Johannes for mig selv. Det var mere, vi skal gøre det her sammen, altså det gør der noget godt. Ja. Det var noget, der betød meget for os, at vi sådan havde nogle fælles værdier i det, vi lavede, og vi gjorde ting sammen. Så det kan jeg huske, det var sådan noget, det vi snakkede om, at det betød meget for os. Eller betød en del for os, at vi kunne noget sammen. Yeah. Og men altså dengang vi var ungdomsledere, der var sådan lidt en tendens til, at når man så blev par, man blev gift, man fik børn, jamen så kunne man ikke komme i det her ungdomsarbejde længere. Og så i vores hoveder, så blev man jo lidt forsatte. Og det vil vi gerne sådan gøre lidt oprør imod. Ja, ja. Eller i hvert fald vise, at sådan behøves det ikke at være. Så det var sådan også en værdi for os, at vi godt kunne blive ved med at være en del af det her ungdomsfællesskab, selvom vi blev gift, og ikke mindst så... selvom vi også fik børn. Men altså, vi måtte jo også sande, at da barn nummer to kom, det var ikke så let at hive to små børn med ud om aftenen til noget, og det var besværligt, når man skulle sove. Og sådan. Så altså, når jeg kigger tilbage på det i dag, altså, så kan jeg da godt se, at det var da også sådan lidt, fordi at det var noget, vi skulle bevise. Det var da ikke, fordi det var det letteste. Nej, altså, jeg har jo også selv to piger. Jeg kan godt huske noget af det der, fra vores. Men der var det der, at I vil også gerne skabe jeres egen, finde jeres egen vej. Og der kommer det der, vi er ikke bare konform, eller som man bør eller skal. Det. Ja. I har sådan lyst til at udfordre det lidt. Ja, det havde vi. Ja. Ja, jeg kan da afsløre, at begge piger både er overlevet og holder af jer stadigvæk. Så det gik ikke. Nej. Men det der for eksempel nu, når vi taler overgang, ikke? Da du kom ind i ungdomsklubben, og så var det jo, at Johannes han endelig fik dig taget sammen til at gøre et eller andet ved. Og så blev I gift. Altså, men de der overgange, som siger, okay, der er en kontinuitet i det, vi ellers har sammen, det vil vi beholde. Og, men det at blive gift og at blive til, at komme til at hedde Pedersen, det er jo for ham, ikke? Jo. Ja, det gjorde man jo dengang. Og det hæftede dem også ved det der, det var ikke en selvfølge at skulle gå gymnasiet dengang. Det var et brud med den der tradition, I havde familien. Så det at blive gift, altså når det sådan ligesom, det er jo et skift, ikke? Hvordan kan du? Altså jeg bliver bare nysgerrig, og du gik jo ind i det med åbne øjne mere eller mindre.
Ja, og uden at vide helt, hvad altså, du gjorde. Nu var jeg jo ikke så gammel. Jeg var jo faktisk, det var lige før jeg blev 20, jeg var jo faktisk kun 19, så ja. Altså, jeg gjorde nu måske ikke sådan de allerstørste overvejelser. Det var sådan lidt, at det var naturligt, når vi nu har været kærester. Ja, ja, dengang har vi jo ikke været kærester med den godt et år. Så, men det var sådan, det var kutumen i det fællesskab, vi kom i. Så det var sådan ligesom om, at det stillede vi ikke så store spørgsmål. Nej, det lurer han. Korte forlovelser, så ser for det på plads. Ja. Det fulgte de så. Ja, så du sagde, jamen hør, det var jo bare sådan, man gjorde, så det gør jeg så, eller hvad kan man nu sige, jamen det er der jo ingen grund til at kan man sige, trække ud, eller udsætte, eller det var jo bare en slags forlængelse af, dit liv skifte jo ikke, du rejste jo ikke pludselig til Sjælland og alt muligt, det blev nej, jo sådan nej, lidt det altså, samme miljø. Nej, altså vi blev jo i samme miljø, og Johannes er jo så de her 7 år ældre end mig, så han var selvfølgelig lidt mere... Ja, kan man sige, moden end jeg var. Ja, han syntes nok også, det var på tide, han skulle til at gifte sig. Så. Ja, du nåede du at bo for dig selv? Nej, det gjorde jeg ikke. Nej, du flyttede hjemmefra? Nej, jeg flyttede hjemmefra, og så flyttede jeg i hans lejlighed, som han boede for sig selv. Ja. Det havde han gjort i en del år efterhånden. Ja, det var det. Det er en smuk historie. Jeg kan huske, at jeg har set et billede. Jeg skal prøve at se, om jeg kan få den med i den her podcast eller videoblog, så vi lige kunne se jer. I var et skønt par, det må man bare sige. Det er jo stadigvæk, men nu er det jo nogle år senere. Ja, det var den grønne ungdom. Ja, ja det var så. Mm-hmm. Ja. Ja, så det er sådan, jamen det var jo sådan, det var. Og så kom jo så, det er jo 2 piger, I har. Så kom den første pige, og hvordan, altså når du sådan tænker tilbage, så den ene dag, så var du ikke mor, og næste dag, så var du. Altså, ja, det var da, altså det var da noget af en kæmpe stor oplevelse, og også omvæltning, ja. Altså pludselig at skulle have ansvar for sådan en lille ny væsen der, det kan jeg da huske, at det var der sådan, ja, altså, jeg har jo sådan nok hele tiden haft den her tilgang, jamen altså, vi tager det, som det kommer. Ja. Men jeg husker da også, at jeg tænkte, hold da op, stå med sådan en lille ny væsen der i armen, og nu er hun afhængig af mig i de næste mange år. Det var da ligesom nogle store, det var da en stor omvæltning. Men altså samtidig med, så var det også noget med, jamen tage en dag ad gangen og vokse med opgaven. Jamen, du var jo sådan fortrøstningsfuld. Du var ikke sådan, panik ligger jo ikke rigtigt til dig. Ej, det vil jeg nok ikke lige sige det i den ting. Ja, du bliver strukken, men du var ikke ude over kanten på den. Nej. Det var jo sådan livs naturlige, altså du fulgte med livs naturlige udfordringer og skift. Og, og det er jo inden for rammerne af det, der skal være. Men det var jo ikke, det gamle kunne jo ikke fortsætte på den måde. Nej, altså det er klart, at der var nogle ting, som man havde kunnet, når man kun var os selv, og vi var jo så også gift i 4 år, inden vi fik vores første barn der. Så det liv der med alt, hvad vi kunne planlægge, og vi kunne, det blev jo anderledes. Ja. Altså, man blev jo mere bundet af hjemmet og... sådan, men samtidig med, så var vi jo optaget af, at vi ville også noget andet. Den større familie, kan man sige. Ja, vi ville ikke bare, kan man sige, indeslutte os i os selv og hinanden, men vi var meget sådan hele tiden, at vi gerne ville være åbne over for andre, invitere andre ind i vores, kan man sige. Ja. Ja, der var hele tiden et blik for en større kreds og generere et fællesskab og være på vandring med nogle mennesker og et åbent hjem. Og det var I alle tilskikket, om I var singler eller gifte eller familie. Ja, det var det. Ja, det var meget smukt. Så der er jo en impuls der, når vi sådan siger. Det er sådan en slags
tilskyndelse eller bevægelse, at det skal høre med. Ja, det har været helt naturligt. Ja. Det har ikke sådan noget, der har stået til diskussion. Det var bare sådan, det var. Det at være i live er at være det, kan man sige, at have en hånd rakt ud til nogle andre mennesker. Ja, men altså, Heidi, jeg tror, vi vil holde, men jeg vil gerne have nummer to, så, men nu må vi holde med den her for i dag. Og tak, at du vil være med her, en pilgrimspræst dagbog, og vi kommer så igen med en episode 2 med Heidi, hvor, kan man sige, den der steady going, og så evne til at kunne tage omskiftelser, det jo bliver ved med at, og, kan man sige, gøre sig gældende op igennem livet, så... Hør med i episode 2, og tak fordi I hørte med her, og tak til dig, Heidi, at du vil være med her i episode 1, og velkommen til episode 2. Og der står links nedenunder her til Heidis univers, som det ser ud nu her på Årdalen af 3.